Okay, spørgsmål 3. Forklar principperne for træning af den aerobe arbejdsevne og belys, hvilke fysiologiske forandringer træningen medfører. Kom samtidig ind på de faktorer, som især har betydning for præstationen i maratonløb. Aerobtræning er hovedsageligt konditionstræning, herunder løb, cykling, svømning, ja, med flere. Og ja, aerob betyder jo iltkrævende. Altså er der en vis ilt til stedværende i musklerne under træning selvfølgelig. Når vi kigger på det her billede med muskelfiberfordeling i den firehøjede knæstrækker i udvalgte idrætsgrene, kan vi se indholdet af røde fibre kontra indholdet af hvide fibre i procent. Og så ser vi, at indholdet af røde fibre er over 70 i distanceløb og omkring 70 i cykling og orienteringsløb. Ja, og det vil jo bare vise os bare, hvilke idrætsgrene, der er bedst til at træne den aerobe kapacitet. Ja, og skrive den her figur over den aerobe og anaerobe energiomsætning i relation til tiden, kan vi se, at jo længere arbejdstiden bliver, desto mere afhængig bliver vi af den aerobe energiomsætning. Arbejdsevnen under længerevarende aktiviteter er helt afhængig af vores evne til at skabe ATP via den aerobe energiomsætning. Som en vigtig led i denne evne indgår vores evne til at optage og transportere ilten. Ja, og når man skal træne sin maksimal iltudtagelse, skal man enten arbejde i lang tid, eller du skal arbejde med en puls, der er maksimal eller næsten maksimal. Distancetræning eller intervaltræning. I billede 7 kan det også aflæses, at blodvolumen stiger ved træning af den aerobe arbejdsevne. Martins stabile træning har medført en forøget blodvolumen, der øger mængden af det ilttransporterende hemoglobin i kroppen, og dermed en øget ilttransport. Samlet betyder det, at Martins maksimale minutvolumen og ilttransport stiger, hvilket giver ham en bedre iltoptagelsesevne. Ved både intervaltræning og distancetræning er det den aerobe arbejdsevne, der trænes. Begge træningsmetoder forøger ens maksimale iltoptagelse. Jeg kan se på, hvad det præcist træner de forskellige. Når man arbejder i lang tid, som ved distancetræning, altså over 30 minutter, er det den aerobe udholdenhed, der er afgørende ved præstationen. Derfor er træning af den aerobe udholdenhed vigtig for langdistanceløberen, da han skal kunne arbejde over længere tid. Antallet af respirationsenzymer og fedtnedbrydende enzymer og antallet af kapillærer i de arbejdende muskler stiger også og har en betydning. Det har ikke også betydning for, hvor stor eller hvor tæt man ligger på hvor tæt man kan arbejde på sin maksimale iltoptagelse. Motionister kan oftest holde sig på 60-70% af den maksimale iltoptagelse gennem maratonløb, mens de allerbedste maratonløbere kan holde sig på 90% af den maksimale iltoptagelse gennem et helt løb. Ja, og for at øge antallet af de her forskellige faktorer, fedtnedbrydende enzymer, antallet af kapillærer og respirationsenzymer i de arbejdende muskler, skal man træne udholdenhedstræning. Men under den her træning sker der også bare en forbedring af ens respirationssystem. Altså evnen til at optage ilten bliver simpelthen større. Du får flere røde blodlemmer, fordi mængden af blod i kroppen øges. Hemoglobinens evne til at optage O2 og afgive CO2 bliver også bedre. Og der sker en stigning af antallet af mitokondrier i muskelcellerne. Det er her den aerobe energifrigivelse finder sted via Krebscyklus. Ja, og samtidig med det bliver enzymaktiviteten i muskelcellerne selvfølgelig også øget. Ja, og når man ved udholdenhedstræning træner sin nyttevirkning, træner man hjernemusklen. Det vokser, det får et større volumen, så der kan pumpes mere ud per slag.
Det kan vi også se her. Vi har 2 faktorer. Som sagt, bliver hjertet også bedre til at trække sig sammen. Og hvis du træner meget intenst intervaltræning, bliver væggene i venstre hjertekammer større og stærkere, så det kan pumpe med større kraft. Ja. Og når nyttevirkningen bliver bedre, sker der selvfølgelig også en forbedring i nervesystemet. Den er jeg lige med på her. Der sker en effektivisering af nervesystemet. I landingen i forbindelse med hvert skridt vil et mere effektivt nervesystem hurtigt registrere den kraft, foden vil ramme underlaget med, og dermed hurtigt aktivere de muskler, der skal støtte benet og sende os videre i bevægelse. Med andre ord spilder vi mindre energi og tid i landingen, og ja, generelt set får vi bare en mere smooth afvikling af løbet.